Hej, Lars Andersen her. En del af jer har spurgt, hvordan jeg egentlig undgår at betale skat og moms og den slags. Så jeg kan jo bruge lejligheden i forhold til at have åbnet en webshop til at fortælle jer lidt om, hvordan jeg undgår at betale til den meget destruktive og ondskabsfulde danske stat, der bruger vores penge på alt muligt, fuldstændig landskadeligt og samfundsskadeligt. Og så oven i det, at det at tage penge fra folk med magt, det også er ganske umoralsk uagtet, at man bruger pengene på måske gode ting. Så den lejlighed vil jeg godt anvende til at fortælle lidt om min nye webshop og hvordan jeg undgår at betale skat og moms. Det gør jeg nemlig ved at anvende kryptovalutaen Bitcoin. Jeg har før været inde på, hvad Bitcoin er og hvor man kan købe det og hvad fordelene ved det er men i det her tilfælde helt konkret, der bruger jeg bitcoins til at unddrage mig momsbetalinger og skattebetalinger af det overskud, jeg har på min bitcoinshop. Jeg har nemlig to webshops. Jeg har en, der kører som en helt normal webshop, hvor man kan betale med kreditkort og hvor der bliver lagt moms på. Desværre fordi, at det er en tredjepart, der står for shoppen, så de tager moms for de produkter, de sælger for mig. Men så parallelt med den webshop, der har jeg lavet en fuldstændig klon af den, hvor man kan betale med netop bitcoins. Og fordi man kan betale med bitcoins, så ryger pengene, der bliver betalt, direkte ind på min wallet på min telefon. Det vil altså sige, at der ikke er nogen tredjeparts aktør, der ligesom skal kontrollere mine penge i forhold til, om der skal tages nogen og gives til forfærdelige mennesker og forfærdelige projekter, de ryger direkte ind på en wallet, som jeg kontrollerer. Det er altså en slags private penge, der gør, at jeg kan unddrage mig skat og moms i forhold til den danske stat. Så fordi jeg gør de her ting, og fordi jeg gerne vil motivere jer til også at bruge øh, en valuta, der ikke kan kontrolleres af statsmagter, så har jeg sat priserne meget, meget voldsomt ned i min bitcoin-webshop. Der er altså mange hundrede kroner at spare på ganske få produkter. Jeg har øh, rundhåndet sat prisen ned på hoodies og t shirt og kopper, så de virkelig kan mærkes. Altså jeg har for eksempel sat øh, hoodies og t shirt ned med 100 kroner i forhold til skatteversionen, altså den version på øh, webshop nummer 1. Så hvis man bruger bitcoin, så er der ret væsentlige penge at spare, fordi man netop giver pengene til mig og ikke til den danske stat. Så det er altså en af de måder, som man kan bruge bitcoin som valuta til at unddrage sig det her ondskabsfulde tvangsfinansiering af den danske stat, af skadelig indvandring, af skadelige forbud af skadelig håndhævelse af våbenlov, der gør, at vi ikke kan forsvare os selv og bliver puttet i fængsel, hvis vi prøver på det og den slags ting. Så jeg vil opfordre i min lille, skal vi sige, infomercial her, til at gå ind og tjekke min webshop ud og så få købt nogle bitcoins, sådan at I også kan handle uden at støtte ting, som I synes er ganske hæstlige. Det var alt, jeg havde for den her gang. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i næste video.